son of a bitch! Som I kunne se, var mor blevet træt af hendes søn, for han altid sad ved computeren. Hun er derfor smidt ham på Spøttrup Borg for at lære, hvor heldig han er at have teknologi omkring sig. Med andre ord, han tog teknologi for givet. Jeg vil så snakke ind over videoen for at fortælle nogle forskellige ting, vi mennesker tit glemmer at sætte pris på. For eksempel underholdning. I det moderne menneskets hus kan man alt muligt, såsom være kreativ og skrive nummer på din guitar, spille PlayStation 3, spille Professional League of Legends, tegne en tegning af det komplet moderne hus, drikke en cola, øve dig i hula-hop-ringe, spise en banan, tale med en ven over telefonen, se en god film, planke sofaen og meget, meget andet. Og hvad kan moderne mennesker så finde på en borg som denne? I 1500-tallet havde man heller ikke rensningsanlæg, så når man var ude på toilettet, eller hemmeligheden som det hed, faldt ens ekskrementer ned af en 11 meter lang skakt og direkte ned i voldgraven, som man også henter vand fra. Man vaskede både sit tøj og drak af voldgravens vand. Der er vi jo så heldige at have rensningsanlæg, så selvom vi går på toilettet hver 10. minut, har vi altid krystalklart vand. Varme og lys var også et problem. Det var kun noget, der kom fra bål og stearinlys i 1500-tallet. Det var især et problem om vinteren, da mursten ikke er særlig god isolation. Og der er vi jo så heldige igen at kunne dreje på en knap for varme og trykke på en knap for lys. Så næste gang du synes dit liv er surt, så tænk på hvor heldig du egentlig er. Tag endelig ikke teknologi for givet, ellers kan det være du ender som ham. Tjek vores hjemmeside ud, www.tongueproject.org, hvor du blandt andet kan downloade vores app. Eller læse vores rapport. Vi ses på tongueproject.org. Nu skal jeg... Skal du lige... Min telefon ringer. Nej, det er simpelthen lige. Ej, det er simpelthen lige. Ej, det er simpelthen lige. Er du klar? Hvor fanden? Hvorfor lukker døren? Ej. Er du klar, Kasper? Ja. Kom med ud.